Ja. Kan du lige mellem mig lidt igen? Jeg har lige været langs i vores mose i Havnbjerg og fang Daphnia. Levende foder. Og jeg ved godt, der er mange, der siger, det er farligt at fange levende foder for det. For det, så kan man slæve alle mulige sygdomme ind i, ja. Hvis jeg var producent af tørfoder, så ville jeg også sige det samme. Jeg bruger så godt som ingen tørfoder af nogen art. Jeg har det jo ligesom, ja, man kan sådan nærmest sammenligne det med en veganer. Han vil ikke have kød i nogen måde. Hvis man kun bruger tørfoder til sin fisk, så er man en slags veganer over for sin fisk. For hvad indeholder tørfoder kontra levende foder? Tørfoder, det er mest korn og en eller anden art. Så er der noget med noget fiskelignende eller kølignende produkter. Jeg kan godt fortælle jer, hvad det er, for det ved jeg fra før i tiden, der er importeret. Det er fiskeben og skind. Og hvis det er kølignende, så er det hønsetage og alt sådan noget. Så siger man, så er det fint. Så er det sådan hønselige eller dyre kølignende og fiskelignende produkter. Men her, jeg har den ren vare. Og jeg ved, man har undersøgt ud i Amazonfloden, at for eksempel røgnæven, de lever mest af Daphnia. Fordi jeg er faktisk over hele verden, hvor Daphnia er. Og jeg har her nu en, hvornår starter jeg? 1. september. Ja, september, der fandt jeg lige pludselig en masse røg. Altså stor og flot. Daphne, jeg tror, de her magner eller sådan noget, dem fandt jeg nede i Gudrup. Så der kunne jeg hente alle dem, jeg ville derinde i hver dag. Og det tager ikke lang tid at fange sådan noget. Nu er det så lige pludselig kommet her i mosen også, men de er mindre. Det er sådan små røg nogen. Og lige hvad det er for en slags, ja, jeg kan ikke huske, er det 100 eller 200 arter, vi har i Danmark. Så jeg kan ikke lige fortælle jer, hvad det er for en. Og der er så nogle klare myg i. Gang imellem, så kan man fange rigtig mange klare myg, dog, selv når der kommer is på vandet. Så kan man få den til at trække hen til. Så skal jeg bare holde et lille hul åben i isen, og så kan man trække de klare myg derhen. Ja. Men nu skal I lige prøve at se ned i min spand her. Hvordan det ser ud dernede. Ja, jeg håber, at I kan se noget. Okay, det er lidt andet med ovenpå, men jeg har så meget andet med i min akvarie i forvej, så det er fuldstændig lige meget. Men I kan da se, det hele det bevæger sig. Men jeg havde nok sådan en mistanke, man ikke lige kunne se de klare myg. Men de er der. Og jeg ved, de er der. Det er sådan set hovedsagen, ja. Nu vil jeg så sortere den. Jeg har sådan et stort sisat. Og jeg har 2,5 mm, 1 mm, 1,5 mm, og så en 3-del mm, og så en 5-del mm størrelse masker. Og da det er sådan en rimelig stor anden eller filter, så er det selv sige, så går det ikke så lang tid med at sortere. Kan I se? Det er min 250 my. Det er 2.500. Ja, 500 i dag. 1.000. Det er nogen, jeg har købt ned ved en. Jeg har lært at kende det her gærent. Hans. Jeg kan godt fortælle, det er en meget kendt tysker, for det hans navn bliver... Kan man læse mange steder i alle grupper på Facebook. Det her en Gert Kasten. Det er faktisk opkaldt efter ham. Og... Han laver rigtig mange spændende ting. Så hvis I vil prøve at se nogle af hans ting, også sådan specielt opdræt. Han har opdræt i massevis af fisk. Han havde 300 akvarier en årgang, fortalte han sidst. Ham og kongen gik og passe. Første opdræt er L46 i Tyskland, siger han. Jeg kan desværre kun sige, hvad han har fortalt mig. Men det skal nok passe. Men han har en masse gode filosofier. Og for dem, der kan læse tysk, er det jo slet ingen problem at kigge på hans hjemmeside. Den her akvarienbastelein.de.
Og der kan man, og hvis man kan læse tysk, så kan man læse hans baggrund, hvorfor han laver de forskellige ting. Man kan godt sætte Google til oversat. Ja. Det ligner samtidig lidt, men jeg har jo været usat for at læse noget i det. Han bliver noget værre sludret, den så skriver Google. Google er ikke så god til tysk. Men okay, det kan da være, den bliver bedre, men det kan jeg anbefale jer. Og I kan jo bare se og kigge på billeder. Jeg ved ikke, om det er. Jeg ved ikke, hvor mange slags akvarier og ting og sager. Sådan nogle fire siger her, han er i alle mulige afskygning. Og han fortæller, hvilke dyr, de kan tilbageholde. Ja, det er næsten uden grænser. Det var det om det. Jeg kan da lige se. Det der i overkanten er. Jeg kan se, det bevæger sig. Som snor sig. Det er klar myg. Nu her, den er faktisk kun beregnet til at tage blad i. Hvis det skulle være lidt ærlig, så tager den det. Det er den der på 2.500 my. Det lyder sgu så flot at sige 2.5. Så 2.5 millimeter i maskerne. Og dem skyller jeg så lidt nu her, så forsvinder de ned i næste. Ja, her kan I så se. Det står på mig, at det er 386, så skal man trække den der sko, der er 240 af mig. Jeg kan ikke lige huske det. Jeg lige må arbejde efter. Men jeg har jo stadigvæk massevis. Men man fanger lidt skidt over den mos, og det falder jo til bunden, som de fleste af jer ved, det går ud og fanger sådan noget. Og så venter man lidt, og så kan man tage dem ren ud igen. Det er sådan 0,5 millimeter. Jeg ved ikke, om vi kan se, det er en 3,5 millimeter. Og herinde er det. Nu skal vi lige have den op, så skal I kunne se. Det bevæger sig. Så tager vi lige en runde mere, så ser vi, så bliver det her. Og for at undgå et bestemt dyr i særdeleshed i min akvarie, så bruger jeg faktisk en gul spand. Fordi de sætter sig ned på bunden, og det er ile. Jeg ved ikke, jeg har så meget antipati mod det dyr, så. Og i grunden, så er det jo den naturlige ting, men jeg kan ikke. Jeg kan ikke vende mig til den, simpelthen. Jeg synes, det er noget af det værste, man kan se, det er, når de hopper afsted i dag. Alt andet, det er lige meget, men de ile, og dem kan man så tydeligt se ned på bunden, hvis jeg sorterer. De bliver sådan pænt sen. Jeg har en eneste gang oplevet, hvor jeg fik en il med i mit akvarie. Og den fangede jeg ud, og så har jeg aldrig set den sen. Det er endda nogle år siden. Ja. Og første gang, jeg var ude og fange levende foder, det er her omkring bag 1961. Jeg var en 7-8 år gammel. Og ved I, hvad jeg brugte til det? Jeg brugte en stump strømpe fra min mor. Hun havde sådan en nylonstrømpe. Og dengang var det noget halvdyrt noget. Det var ikke bare noget, man lige. Jeg ved ikke, de kostede jo ingenting i dag. Men dengang var det en dyr ting. Og der fik jeg overrakt sådan en stump af sådan en strømpe. Og så fik jeg på en eller anden måde lavet en stang med noget. Sådan noget halvstift tråd rundt, så jeg kunne lave sådan en slags net. Og så gik jeg langs og fangede Daphne. Så, og det har jeg så gjort, hver gang jeg har haft akvariefisk i større eller mindre mængder, så har jeg været langt så fanget levende fod, så godt som hver dag. Nu er jeg så oven i købet blevet pensionister, og så nyer jeg at komme langt så fanget noget. Og som sagt, så kender jeg ikke mange søer heroppe i området, og det er altid spændende. Jeg har fisket i en del år, så. Så der, det er sådan, jeg ved ikke, om det er sådan en gen, man har i sig. Det er spændende at fange noget. Jeg fisker jo Daphne, jeg fanger den. Man kan kun fisk, men alt andet, det bliver fanget. Så jo, sådan ser det ud. Og nu skulle det være sorteret, det kan vi så lige kigge på. Ja, det blev så sorteret.
skamvisen, men som sagt, så var jeg den her. Det er nogle nye nogen, jeg fik her i foråret en gang. Ventes. De er lidt tungere som de gamle. De gamle, de var i 215, den tog med en 250, så det er 215 gamle. Store og flot, og I kan se alt det, der bliver i sig der. Det er klar myk. Så det er også flot. Så er en rigtig god portion. 0,5 mm, det er godt til sådan en halvvoksende fisk. Og resten af det er så det allermindste, jeg har fået. Det er sådan på størrelse med Artemia. Men det er jo lidt skidt med det. Men jeg har jo set kloge mennesker inde på nettet. De puder deres filter med slambam, kan man kalde det. Og det, der viser det her sur, det er nok også slambam. Men der er nogle meget små, fine dyr i. Så dem får jeg til de allermindste fisk, jeg har, og så får jeg så pudet mit filter. Så kan man så spørge sig selv, hvorfor skal jeg pude mit filter? Det ved jeg ikke. Jeg er fuldstændig ligeglad med alt det her filterbakterier. Jeg ved ikke, hvad de snakker om, og kvar, det skal køres ind. Ja, her ved mig, der har det 10 minutter. Så er der kvar kørt ind, og så kommer det fisk. Og ved I hvad? Der er aldrig død en eneste fisk. Hvor kontro er det? Så, ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til alt det der. Men det er selvfølgelig, bare de så kunne bevise deres påstand, og ligesom komme og vise det, at det hjælper. Men, der er altid set nogle bevis. Tænk til, jeg har engang set de bakterier, der skulle være i. Jeg har endda et mikroskop, men det bruger jeg udelukkende til hende og se, om jeg har en forsur i mine forskellige kulturer. Og derudover alt andet uinteressant for mig. Og jeg siger, det er kun for mig, for alle andre det. Det går op i det med filter hjemme, okay. Her kan I se, det blev så til 5,5 mm, og det var så det blev hængende i 1 mm. Nu vil jeg så gå ind og få det, så kan jeg lige tage telefonen med det, så kan I se det. Ja. Det er så det allermindste. Det skal ned til min. Her går der nogle røg nævn. Ja, det er jo veldig flot det, jeg siger. Her går røg nævn, men det kan I selvfølgelig ikke se, men det gør det. De er ikke så, der er ikke så mange, og de er ikke så store. Her går det nogle nanostomuser. Der er nogle stormusbæk for det. Jeg ved ikke lige, det er ikke, fordi det er så mange. Men jeg ved ikke, om I kan se. Men så begynder det at svømme sådan nogle rundt. Det er små ting i stedet. Og dem skal de nok få fat på. Ja, de der to mørke akvarier til venstre, det er faktisk grønævn. Det er til venstre dem, de kom i hårde frokost, kom der røgne om året. Og de er så små, at de glemte sig altid på at filme. Og de får lov at gå i det mørke, det er en 3-4 dage, så begynder jeg at få dem med nogle infosuger. Det har jeg jo nok fortalt lidt om. Det er sådan nogle bananer, jeg tør. Så nu. Her er en stak røgne og løs til at gå. De får 350. Med fodret. Så er der nogle enkelte killefisk. Nogle stålfodret i det. Her er nogle halifæus. Fornavn kan ikke huske. Her er så nogle hårfugløg gobier. De får det der 500 myg fod. Det er så ikke rigtig nogen klar myg. De er lige det nummer større. Men så er de lidt at beskæftige sig med. Det er jo sådan noget med, at det i princippet er lidt naturligt for dem. Og så vil jeg langt, så jeg ikke kan finde nogen fisk, det er også katole der. Ja, så skal min tætrætter lige have en portion.
Kan vi lige se, om vi kan se nogen? Ah, nej. Klar myk kan ikke ses. Ja, der er nogle enkelte. Men det er jo nok noget af det bedste for, man kan få. Til sin fisk. Ja, her er min bananeinfusion og stående med i min kultur. Så er de lidt at se til igen, her fisk. Ja, det blev så. Til de fleste akvarier, der mangler en 3-4 stykker. Men det er de der fisk, jeg har til overvintring. Og ellers så var det jo godt nok. Bag mig, der går de der påfugløjgobier. Jeg har lavet 2 kul. Og det var sådan set godt nok. Ja, det var så lidt fra akvariesporten i dag. Nu vil jeg lige fodre med noget infusion, og så har jeg gjort det, jeg skal i dag.